Kom. Er I klar? Hej, Er noget galt? jeg er blevet væk Nå. Hvor er mor og far? derhjemme. Det var fordi, jeg glemte at se, hvor jeg gik hen. Og lige pludselig var jeg her. Må du stadig ikke træde på stregerne? Og så kan du ikke kigge op og ned på samme tid. Nej, og så kan jeg ikke lige huske, hvor jeg gik hen. Det var ikke så godt. Men ved du hvad, jeg kan godt huske, hvor vi bor. Skal vi så ikke bare følges? Så kigger jeg op, så kan du kigge ned på stregerne. Det vil jeg godt være med til. Skal Fanny også med? Hun skal også med. Det er godt, så vil hun jo passe på os. Hvad er din livret? Det tror jeg er dyreryg. Min livret er fiskefingre. Hvorfor arbejder du i vores børnehave? Jamen, det gør jeg, fordi at jeg var lærer på din storebrors gamle skole. Og så lukkede den. Kan du godt huske det? Min far siger, at du er ked af det, fordi du bor i et stort hus alene. Nå, gerne. Vil du bare op med humøret? Bare holde hovedet op og benene nede, og hvis der er gangstrøm i ledningerne, så kan du få et los i røven. Er det din far, der har lært dig det? Så kan du få et los i røven. Må jeg godt komme og gå en tur med Fanny? Lige så meget, du har lyst til. Du siger bare til. Du kan prøve at kalde på hende. Fanny! Nej, meget højere. Fanny! Plads.